Enorm alsidighed. Der er vel ikke en position på FC Københavns hold, han ikke kan spille. Og en markant skikkelse. Der. Ind og spille ved siden af Victor Froholt. Frem var ikke Benjamin Nygren, og så ligger kampen stadig rigtig godt til FC København. Vi lige være bekymrede som FC København. Så den længste spilletid i årets Superliga. Han har ikke spillet mere end 15 minutter max de gang. Her igen og har fået en rolle. Lad os se, hvad der sker her. 2-0 til FC København. Placeret Nord Markmann, og der lige pludselig masser af band. Men det der, han er jo... som er blevet nummer 5. Det er i hvert fald efterbehandlet. Den her mange angreb for FC Nordsjælland. Det virker ikke sådan til at have overskud. Froholt. Der er straffespark. Hvad er det? Ja, det vil da være oplagt. Nej, han er ikke særlig... Jakob Næstrup. Er der mål i Dix? Det er der. Nummer 2! Kevin! Ja! Men det har jo ikke været sådan en... Men det får vi jo se i morgen. Lige nu, der handler... Men her i slutfasen, der er det virkelig galt. Der har 2-3 i Viborg efter at føre med 2-0. Og jeg tænker også, at Jakob Næstrup vil sende en venlig tanke til Thomas Delanis udlignende mål mod FC Midtjylland. Gustav Wikheim. Det gør Vik, så bliver han skudt af. Ja, måske. Væk her fra parken. Kenneth Jerenki, som har fået igen af sæsonen for FC København og FC Nordsjælland. Det slut i Aarhus. Det er slut i parken. FC København